Orange. Om du er nøgen? Nej, faktisk ikke, fordi man kan faktisk se alt. Sådan der ligner det, så er du nøgen. Ej, Bix, hvorfor sidder du nøgen på en café? Det er fordi, jeg tænker, at... Det var rart, ikke? Det var behageligt. Titi. Ej, far. Nu sidder vi til at have noget food. Klokken er 13 minutter over 9. Det bliver lækkert. Vi har bestilt bolognese og en pesto. Så vi bestilt 5 gange desserter. Vi er ikke så sultne nemlig, fordi vi har fået drinks og alt muligt, så vi skal bare have 2 pastaer til deling. Hvor jeg har taget sådan en sweater på lige nu, fordi det er faktisk lidt køligt. Det er nok kun 25 grader. Jeg har også jakke på. Ole og jeg. Så er maden kommet. Vi bare skal nå 4. Nej, en banan hver. Det ser godt ud. Det var godt, Ole, vi tog det. Jeg glæder mig også til at smage jeres. Ej. Godnat. Ej, Nu er klokken... Nej, det kan vi ikke. Klokken er lige nu 22, og vi har lige været nede at spise. Meget sent. Rebecca har lige været på toilettet. Jeg var tisset! Ja, og hun lavede en ordentlig snørklap på brættet, så det håber hun tager væk. Jeg ved ikke, jeg tror jeg skal redigere lidt, sådan, fordi jeg skal snart... Som om du falder i søvn igen i nat. Det er så hårdt at redigere så sent. Første vlog skal simpelthen ud snart, så... Dung, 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 dung. Okay, nej. Too much of the good stuff. Too much of the not so good stuff. Ej, nej. Godnat. Vi vil bare sige godnat. Okay. Open your mouth. Open your mouth, woman. Der er sådan en tang på, så hvis jeg fik den i øjet, ikke også? Det er ned i tænderne. Jeg vil dræbe dig. Jeg vil dræbe hende. Nej. Altså, hold me back. I can't breathe. I'm coming in. Nå. Kan du hjælpe mig med at tage den af? Nej, jeg ved så godt, mega hurtigt. Hey baby. You my weather to for you. So had a few. Hvor det gør det. Too much. Så siger vi stop. I dag er det onsdag. Olivia, hun er desværre mega dårlig, så hun har kastet op. Jeg har lavet noget morgenmad her. Yoghurt med frugt, og så 2 stykker brød med ost. Så far er også kommet. yes. Er du okay, Ole? Hello. Nu skal vi ind og se den her mega spændende grotte. Nej, hold da op, det er mørkt herinde, hva'? Jeg gider da ikke gå først. Ej, det er uhyggeligt. Hallo, jeg gider altså ikke først, før du går først. Åh, Gud, jeg fik et chok.
It's okay. Never do it again. Okay, dem i USA var større. Så for søren, far. Kom så, daddy cool. Ej, stillinger. Nej. 19, 14 og 23. Alle tror, vi er stillinger. Ej, hvor vildt. Ej. Ej, hvor er de søde. Which one is it? Oh, shit. Det er mig, der bestemmer. Der er mange. Ej, jeg er lidt bange. Det er også derhen. Barnet er slet ikke interesseret i at få mad, eller hvad? Så! Kan du slå hand til? Oh, thank you! Ej, hvor lækkert. Ej, hold da op! Så er vi kommet hjem fra den her lille tur i... Jeg ved ikke engang, hvor det var henne. Nu skal vi, jeg tror klokken er 2 eller sådan noget, vi skal have noget frokost. Vi skal op og have noget bikini-ting på. Det er det, der skal ske nu. Så ligger farmand der med sin gode bog. Ole ligger med sin telefon. Bix ligger og soler. Det er det sædvanlige, det her.